Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det er Aussie Boy Brick her, og i dag, guys, skal vi simpelthen tjekke de top 10 bedste Lego Star Wars Sith minifigurer ud. Og I skal selvfølgelig huske, at det her det er i min mening, så ja, det kan godt være, at I har en anden mening, og det er også helt fint. Men i hvert fald skal I simpelthen høre min top 10 med de bedste Lego Star Wars Sith minifigurer i den her video. Og ja, jeg håber virkelig, I kommer til at kunne lide den her video. I hvert fald tænker jeg lige, at jeg snakker om nogle regler og nogle små ting, og så begynder vi ellers bare. Så ja, som jeg simpelthen lige sagde, er der lige et par små ting og nogle regler, jeg gerne lige vil snakke om. Så simpelthen, det her, det er simpelthen en top 10 med de bedste Lego Star Wars Sith minifigurer. Så det vil simpelthen sige, at selvom der er en figur, der er på 10. pladsen, betyder det ikke, at den her figur er meget, meget værre end førstepladsen. Det er ikke helt ligesom en værste bedste det her, på grund af, at det er de bedste. Så ja, alle de her figurer er nogle rigtig, rigtig gode figurer. Den, der er på første plads, eller sådan lidt høj, dem, der er lidt højere oppe, de er bare en lille smule bedre end dem, der er nede i bunden. Men der er ikke særlig meget forskel. Så ja, det gad jeg bare godt lige at sige, hvis der er nogen, der er i tvivl. Men i hvert fald tror jeg faktisk ikke, jeg har mere at sige andet, end vi egentlig bare burde gå i gang med den her video. Så lad os gøre det. Så på 10. pladsen har vi simpelthen Darth Malkus. Og ja, jeg ved ikke helt, om jeg siger Darth Malkus rigtigt, eller om det er sådan, man udtaler hans navn. I hvert fald synes jeg, at den her Sith minifigur skulle være på min top 10, fordi det er en rigtig, rigtig fed minifigur, hvis jeg selv skulle sige det. Darth Malkus, han er simpelthen ikke med i Star Wars-filmene, men jeg tror, han er med i nogle comics, og han er i hvert fald med i det her spil, der hedder The Old Republic, som Lego også har lavet nogle andre sets til. Men i hvert fald er Darth Malkus en virkelig fed Sith minifigur. Han har det her virkelig, virkelig cool rustning piece. Han minder mig en lille smule om Darth Vader, og ja, det er faktisk en god ting, fordi ja, jeg synes også, Darth Vader er en rigtig, rigtig cool Star Wars karakter. Hans ansigt er virkelig, virkelig cool. Det ligner sådan lidt, han har et ar, og det ser virkelig, virkelig fedt ud, og ja, så har han også en kappe, og bare nogle virkelig, virkelig fed prints. Så ja, en virkelig fed Sith minifigur, så derfor skulle han selvfølgelig være på min top 10. På 9. pladsen har vi simpelthen Savage Opress. Og ja, igen, jeg ved ikke helt, om jeg udtager det rigtigt. I hvert fald er han en virkelig, virkelig cool Sith Star Wars minifigur, i min mening. Han er virkelig, virkelig fed. Savage Opress er ikke med i Star Wars-filmene, men han er med i Star Wars og Clone Wars. Det, jeg nok mindst kan lide ved den her figur, er øjnene. Og ja, de her øjne, de ser nemlig lidt mærkeligt ud i forhold til en normal minifigur. Og det er simpelthen, fordi alle de sets, Lego lavede til Star Wars og Clone Wars, der havde minifigurerne de her mærkelige animerede øjne, eller sådan her nogle øjne, der skal ligne animerede øjne, og det synes jeg bare ikke ser så godt ud. Og ja, det her er den eneste Savage Opress minifigur, Lego nogensinde har lavet. De har aldrig lavet en minifigur med sådan nogle normale øjne, så ja, det håber jeg virkelig, de gør i fremtiden. Men den her figur er stadig en virkelig, virkelig fed minifigur. Han har et virkelig, virkelig cool rustning piece, og ja, ellers har han bare et dobbeltlyssværd, og jeg elsker søs bare Sith-fyrster med dobbeltlyssværd. På 8. pladsen har vi simpelthen Darth Vader. Og selvfølgelig skulle Darth Vader på den her top 10, fordi Darth Vader er bare en af de bedste Sith-fyrster i min mening, både i Star Wars, men ja, minifiguren er selvfølgelig også sindssygt, sindssygt fed, så ja, det er derfor Darth Vader selvfølgelig også er på den her liste, fordi det her, det handler selvfølgelig ikke om, hvor godt jeg kan lide Sith-fyrsten i Star Wars, det handler mest om, hvor godt jeg kan lide selve minifiguren, men også en lille smule om, hvor godt jeg kan lide Sith-fyrsten fra selve Star Wars-universet, men det er også lige meget. I hvert fald skulle Darth Vader være på den her top 10, fordi han er en virkelig, virkelig fed minifigur, især den Darth Vader med armprinting, og ja, det er den figur, jeg har valgt at proppe på den her top 10, fordi den figur med armprinting er bare meget, meget bedre end den Darth Vader uden armprinting, fordi det der armprinting giver bare noget ekstra til figuren og bare gør den bedre. Ellers har Darth Vader nogle virkelig, virkelig fede prints. Han har selvfølgelig sit røde lysvær, og ja, så har han den virkelig, virkelig fede hjelm.
På 7. pladsen har vi simpelthen Asajj Ventress. Så den her Ventress-figur er en helt bestemt figur. Det er simpelthen ikke Star Wars Clone Wars Lego-minifiguren. Det er simpelthen den her Asajj Ventress, der passer til Star Wars The Clone Wars fra 2002. Så ja, det er faktisk stadig en Asajj Ventress, der passer til Star Wars The Clone Wars, men bare ikke den for 2008 med de her mærkelige animerede øjne. Så ja, den her Asajj Ventress kan jeg bedre lide end den Asajj Ventress, der passer til Star Wars The Clone Wars fra 2008. Og ja, det er egentlig mest bare på grund af de her øjne ikke er så underlige. I hvert fald er det her en virkelig fed Asajj Ventress Sith minifigur. Hun har de her helt hvide øjne, og ja, det ser bare sindssygt sikker ud. Og så har han de her to virkelig, virkelig fede lysvær, som bøjer på den her seje måde. Det kan jeg virkelig, virkelig godt lide. Og ja, ellers har hun bare nogle fede prints og sådan lidt. Og ja, grunden til, den her figur er bedre eller lidt bedre end Darth Vader, det er simpelthen, fordi jeg bare synes, at Darth Vader er en rimelig basic Sith minifigur i forhold til den her Asajj Ventress, der passer til Star Wars The Clone Wars og 2002. Så ja, jeg kan virkelig godt lide den her Ventress-figur overall. På 6. pladsen har vi simpelthen Kylo Ren. Og det her, det er simpelthen ikke en hvilken som helst Kylo Ren Lego Star Wars Sith minifigur. Det her, det er simpelthen Kylo Ren, der passer til episode 9, Rise of Skywalker. Og ja, grunden til, at jeg bedre kan lide den her figur i forhold til de andre Kylo Ren Sith minifigurer, er simpelthen på grund af hjelmen på den her figur. Så hjelmen på den her figur er virkelig, virkelig cool. Hvis jeg selv skulle sige det, det er det helt samme mål, som de andre Kylo Rens også har til deres hjelme. Men den her hjelm er bare lidt federe på grund af de her røde revner. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide dem, og det ser virkelig, virkelig, virkelig cool ud. Det, der gør, jeg også bedre kan lide den her figur i forhold til de andre Kylo Ren-figurer, er, at han har de her små ternede felter på hans sådan, trøje eller på hans bryst, og det ser bare virkelig, virkelig cool ud, og ja, jeg kan også lide hans bælte og det hele. Og ja, Kylo Ren's lysvær er selvfølgelig også virkelig, virkelig cool. Jeg elsker virkelig, at det sådan går ud til siderne og sådan op. Det ser bare virkelig, virkelig fedt ud. Så selvfølgelig skulle den her figur være på den her top 10. Det er bare en virkelig, virkelig fed Sith minifigur. Og ja, den der hjelm er også bare sindssygt, sindssygt fed. Han har selvfølgelig også et fedt ansigt nedunder, som rigtig godt ligner Kylo Ren. På 5. pladsen har vi simpelthen The Grand Inquisitor. Så The Grand Inquisitor er en sindssygt, sindssygt figur i min mening. Så derfor skulle den her figur simpelthen være på 5. pladsen. Han har en virkelig, virkelig sindssygt, sindssygt fed hjelm. Og nedenunder hjelmen ser han også virkelig, virkelig cool ud. Hvis jeg selv skulle sige det, hans ansigt er virkelig, virkelig cool. Han har også et virkelig, virkelig cool rustning piece, hvor der også er sådan her et imperie logo på skulderen og det hele, og det ser også sindssygt, sindssygt cool ud. Og ja, highlightet ved den her figur er nok det her sindssygt, sindssygt fede Inquisitoren dobbelt lysvær, han har. Det her lysvær, der sådan har den her runde form på en måde. Det ser bare virkelig, virkelig fedt ud. Og ja, som jeg lige sagde før med Savage Opress, så elsker jeg også bare dobbelt lysvær. Den her figur har også nogle fede prints og det hele. Og ja, overall, bare en virkelig, virkelig fed minifigur. Og jeg håber virkelig, at Lego laver The Grand Inquisitor, der passer til Obi-Wan Kenobi-serien. Fordi, spoiler alert, han kommer simpelthen til at være med i Obi-Wan Kenobi-serien. Så på 4. pladsen har vi simpelthen Count Dooku. Og selvfølgelig skulle Count Dooku på den her top 10 med de bedste Sith minifigurer. Fordi den her minifigur er sindssygt, sindssygt fed. Og ja, Count Dooku er også bare en sindssygt, sindssygt fed Sith karakter. Så noget af det, der gør, at Count Dooku Lego minifiguren er så sindssygt, sindssygt fed, det er på grund af lysværet. Fordi Count Dooku har simpelthen det her skæve lysvær, og ja, Lego har lavet et virkelig, virkelig godt mold, som simpelthen ligner det her lysvær for filmene, og ja, det er bare sindssygt, sindssygt fedt, hans lysvær. Hans prints er også sindssygt, sindssygt fede, og så har han den her virkelig, virkelig coole brune kappe, simpelthen. Det er lidt mærkeligt, synes jeg, at Lego ikke har lavet en ny version af Count Dooku siden år 2013. Det synes jeg bare er en lille smule underligt. Så ja, den her minifigur er måske en lille smule outdated, men jeg synes stadig, det er en virkelig fed minifigur lige meget hvad. Nu er vi simpelthen nået til de tre bedste Sith minifigurer, eller vi er simpelthen nået til top 3'en. Så på 3. pladsen har vi simpelthen
Darth Sidious eller Palpatine. Han er på en måde begge. I hvert fald skulle den her Darth Sidious minifigur på min top 10 med de bedste Sith minifigurer, fordi den her Palpatine med det her røde tøj er bare en sindssygt fed minifigur, og ja, det er lige præcis den her figur, jeg har valgt at skue på tredjepladsen. Altså den her Palpatine med det røde tøj, eller Darth Sidious med det røde tøj, som passer til den her scene, hvor han dræber Mace Windu og alle de her Jedi'er, der prøver at standse ham. I hvert fald er det her en sindssygt fed minifigur. Han har to virkelig, virkelig fede ansigter. Han har både et ansigt, hvor han ser normal ud, og så har han et ansigt, hvor hans hud er blevet helt smadret, efter alt det stød er kommet ind i hans ansigt. Ellers er hans prints bare virkelig, virkelig fede, og så har han også det her virkelig, virkelig fede lyssværd med den her guldholder. Så ja, i hvert fald er det her en virkelig, virkelig fed Sith minifigur, og selvfølgelig skulle den her minifigur på tredjepladsen. På andenpladsen har vi simpelthen Darth Maul. Så den her Darth Maul minifigur er en helt speciel Darth Maul minifigur. Det her, det er simpelthen en Darth Maul minifigur, der passer til Han Solo. Fordi vi ser simpelthen, spoiler alert, Darth Maul til sidst i Han Solo. Og den her minifigur kan man faktisk kun få i sådan her en Star Wars character bog, hvor man kan læse om alle Star Wars karakterer. Jeg har faktisk allerede lavet et review på den, så jeg hopper ind og tjek den ud, hvis I gerne vil høre mere om en masse Star Wars karakterer og høre mere om den her minifigur. I hvert fald er det her en helt speciel minifigur, som er rigtig, rigtig cool, hvis jeg selv skulle sige det. Og jeg har selv den her minifigur i min collection, og jeg elsker virkelig bare den her minifigur. Han har den her virkelig, virkelig cool guldkæde, som simpelthen hænger på hans bryst. Den her minifigur minder meget om den her Darth Maul minifigur, man simpelthen fik i det her set, det her dual set Ahsoka versus Darth Maul. Men han har bare lige den her guldkæde, som jeg virkelig, virkelig godt kan lide. Han har også nogle virkelig, virkelig cool prints på hans ben, helt ned på hans fødder. Og ja, de skal simpelthen ligne hans robotben, så det er rigtig, rigtig cool. Og så har han selvfølgelig også sit virkelig, virkelig fede dobbeltlysvær, og jeg elsker virkelig bare dobbeltlysværer. Og ja, ellers har han også bare et virkelig, virkelig cool ansigt. På førstepladsen, har vi simpelthen Darth Revan. En virkelig, virkelig cool Sith minifigur i min mening. Og selvfølgelig skulle han på førstepladsen. Så til dem, der ikke ved det, er Darth Revan simpelthen en karakter, der ikke er med i Star Wars filmene. Han er simpelthen med i nogle tegneserier, og jeg tror også, han er med i nogle spil. Men ja, det er egentlig også lige meget. I hvert fald er det her bare en sindssygt fed minifigur, og jeg elsker bare virkelig, virkelig den her minifigur. Han har nogle virkelig, virkelig cool prints, både på hans ansigt og på hans bryst. Jeg elsker virkelig det her print, han har på ansigtet, der skal ligne den her virkelig, virkelig cool hjelm. Så har han simpelthen et rødt lysvær, og det er også rigtig, rigtig cool. Han har simpelthen en kappe, og ja, jeg kan bare virkelig godt lide den her minifigur. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men jeg elsker bare virkelig den her minifigur. Og ja, den her minifigur kunne man faktisk kun få i sådan her en polybag, så sådan her en pose i en meget lille periode. Så jeg tror også, at den her figur er rimelig exclusive, og ja, rimelig svær at få fat i nu i dag her i år 2022. Så det var simpelthen alt for den her video, guys. Jeg håber virkelig, I synes, den her video er god. Jeg synes i hvert fald, den her video var rigtig, rigtig sjov at lave. Husk selvfølgelig at smadre den like-knap, hvis I gerne vil se flere af de her top 10 med forskellige bedste Lego Star Wars minifigurer. Jeg har lidt overvejet at lave sådan her en med Jedi's, og måske også en med Rebels og ja, skurke eller et eller andet. I hvert fald, hvis I gerne vil se flere af sådan her nogle top 10'er med nogle Star Wars minifigurer eller nogle andre minifigurer, så husk selvfølgelig igen at smadre den like-knap, og jeg giver den her video en masse, masse visninger, fordi så ved jeg selvfølgelig, at I gerne vil se flere af de her videoer i fremtiden. I må også meget gerne subscribe til min kanal, hvis I allerede er subscribet. I må godt lige gå ned og trykke på den der røde knap og trykke på klokken, så vil jeg blive rigtig, rigtig taknemmelig. Og så vil jeg egentlig bare sige, håber vi ses i næste video, guys. Bye bye.